den er. Åbne. Ingen hvad? Vi skal ikke derop. Derop kan de snipe os. Der kan de se dig alle steder fra og fra. Det er bedre bare at blive herovre. Eller herinde. Det er nogen, der skyder op på bakken derovre. Prøv at os nå øst. Nej, det er jo ved tovret, det er jo, det er jo, og er jo en anden bro. Ja, men det er også nordøst. Ja, det er ah, nordøst, okay. ja. Nordøst 75, men altså alligevel. Det irriterer mig, at vi bliver nødt til at camp, men resten af FM så åbner der mulige andre steder. Det er rene suicide at gå derud nu. Ja. Prøv lige at se den her lille ring her, altså. Det er, hvad snakker vi om, en kilometer eller sådan noget? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ikke engang en kilometer. Det er 7 kilometer eller sådan noget. Diameter. Ring. Vil du derned? Jeg vil ikke gå derned, hvis jeg er der. Der er nogen oppe på bjerget deroppe. Der kan jo ikke nogen her tydeligt der. Ja, det er, men jeg kan ikke se det nogen steder, men jeg kan høre det. Åh, oh, nu kommer der nogen der. Ja, jeg ser den. Jeg ser en af dem, de kører på en buggy. De er på vej op mod vejret nu. Jeg skyder ikke, jeg har ikke nogen det er ingen grund til at skyde. Og det er Renault 2 rundt. Hvorhen? Mod nord 15. Nord 15. Ja, det rinder lige to bagved bag det. Her laver vi den store røde træ derovre. Hvem de to mand? Dem kan jeg ikke se længere. Nej, men de rinder ind bagved bjerg. Den bak, det var det. Åh, er det dig, det går ud for? Nej, kommer du herop igen, så vi lige kan lukke døren, så de ikke lige kommer sneaky sneaky. Du kan bare skyde ud af vinduerne. De er lige foran os, far. Jeg plukker dem altså. Lige herovre, eller du kan ikke se dem længere. De er lige ved træet foran os. Der blev en af dem lige skudt. Bare væk fra vinduet af, de kan se dig derude. Ja, tak. Fuck, jeg kan godt bruge en suppressor lige nu. Ham den ene, han blev ballert, og jeg kan ikke se, hvor han blev ballert fra. Vi er stadigvæk inde i safe zone. Nu skal jeg bare lade være med at larme for meget. Når du går rundt, så går rundt sådan her, fordi så larmer det kun 2 meter eller sådan noget, når du der, du bukker ned og går frem for det andet. Så larmer det 10 meter eller sådan noget. Ja, så der er en forskel på trin. Jeg kan ikke se, jeg har lyst til at gå op på taget. Der er rene suicide. Okay, jeg er ude på taget nu. Jeg ser ham den ene. Er han død? Nej, han er det ene, der løber over med os. Ja, det kan jeg også se. Jeg sigter ham. Ja, nok ham. Shit, det var mig. Du kan ikke vide, hvor han er. Han hopper ind bag bakken. Ned bag bakken derovre. Men de skal over her mod os, hvis de skal videre. Jeg prøver at holde øje derovre, Emma. De skal fandme ikke forbi mig. Hvad kan ikke tage ham derovre? Nej, der er 2 derovre. Den hele squad derovre. De løber ned ad bakken. Du kan ikke se dem bag bakken. Det er det ingen af os, der kan. Det kan jeg ikke engang op til. Åh, oh, ja, jeg ser ham. Ja, jeg er klar. Er du klar? Sådan, han er færdig. Han døde med det samme, så hans makker døde nok også. Der er andre deromme, så du skyder efter dem. Det er perfekt. Over med broen måske. Kommer nogen bag os? Jeg ved ikke. Nej.
Jeg kan ikke se nogen. Jeg hører nogen. Men jeg ser ikke nogen på mine sider. Hvad med dig? Er nogen op mod syd? Jeg vil sige rent syd. Der render der nogen op. Okay, men vi skal også ud nu. Jeg hører skud i siden af os. Jamen det er det op. Ja, jeg kigger også deroppe imod. Vi skal snart til et sted for det. Er du klar? Jamen, jeg vil ikke ned igen. Jeg tror, jeg ser en. Hvor er du henne? Han døde. Over ved træet ligger en. Sådan, to døde. Jeg ved ikke, hvor ham der dyve, sådan er de kæmpede imod. Er det dig, der gik ned? Er hun der suge? Okay. Går du ikke den forkerte vej? Det ved jeg sgu ikke. Nej, jeg kan ikke vej. Jeg var lige ude for kreds. Er nogen bagved os? Hvor er vi derhen? Du ved det jo ikke, jeg er der med dig. Oh, fuck. De skyder efter mig. Op fra bakken af. Op fra? Ja, op fra syd af. Nej, jeg har set ham. Han er fandme ikke op. Eller hvad? Oh, det var op fra syd af. Det var op fra bakken af. Den vej der. Man skal bare lige have fundet ham. Det var da ikke godt set hans. Ja. Hvor blev du skudt han? Ja. Ej, du døde ikke. Kom herovre fra. Hey. Nej, det kan vi sgu ikke. Det kan vi ikke. Det blev kommet. Eller hvad? Kan jeg nå? Kan du nå det, hvis du gør sådan her? Der er ingen bøg med ham. Løb. Altså, der er ingen healerbot. Løb. Bare løb ud og gem dig. Så må vi klare det med healerbot bagefter. Shit. Nå, jeg kan ikke gemme mig, for jeg kan ikke komme ud herfra. Nu oh shit. Ja, det er jeg ked af, far. Jeg kan ikke gemme. Oh shit, jeg blev nubbet et eller andet sted fra, jeg så ikke engang. Nu dør jeg her. Ja, jeg så ikke, hvor det var. Shit, man. Ah. Oh.